Så får vi lige lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I også det. Og jeg ser filmen på DR1 i fjernsynet. Så nu ved I også det. Sådan der. Sådan. Og lige lidt mere med på egen film. Sådan der. Nu kan vi sådan